300 til top fuld. Top fuld og 260. Til chikane fra højre, der går i venstre 4 minus. Og 60. Til venstre 2, der går i højre 2. Og 100. Til højre 3 plus plus, der går i venstre 3 minus. Og så er der 60. 60 til højre 4 minus og 40. Til højre 3 minus, der går i venstre 3 minus over bump. Og 60. Til højre 5 og 80. Til venstre 3 plus plus, der går i højre 3 plus plus. Og den går i venstre 5, og så er der 60. Til venstre 3 plus plus op og 20. Til højre 2 plus og 180. Til venstre 4, der lukker til 3. Og den går i højre 2 plus. Og den går i venstre 5 og 60 til højre 4 plus. Der går i venstre 4 plus over bro og 40 til højre 5 og 200. Til top højre 5 og 100. Til venstre 5. Venstre 5 og 100 til chikane fra højre. Og 20. Til højre 2, smal, pas på jyder og 180. Til højre 5 og 100. Til ny højre 5, der går i venstre 4 plus. Og den går i højre 4 minus helt ud. Og 100 til venstre 3 plus plus over top. Og den går i top højre 5. Og 80 til top brems. Den er ikke fuld. Og går i venstre 5 og 60 op. Til top venstre 5 og 80. Til top fuld. Der går i venstre 5 og den går i højre 5 og 80. Til ny højre 5 og 60 til chikane fra højre. Og 60. Ned, der går i højre 5. Og den går i venstre 5 og 80. Til ny venstre 5. Der går i højre 4 minus. Og 60 til top, måske brems, der går i højre 5. Og 100. Til højre 3 plus plus, der går i venstre 5 og lukker til 4. Den er meget lang. Og 160. Til højre 4 minus. Der går i top, straks højre 4 minus. Og 60, eller 80 til top. Og 40 til venstre 3 plus. Der går i chikane fra højre. Og den går i højre 4 minus. Og 60 til venstre 2 rundt lang. Venstre 2 rundt lang. Og 360. Til højre 5, der går i top fuld. Det er højre 5, der går i top fuld. Og 280. Over bakke, der går i venstre 4 minus. Og 100. Til højre 5 op og 100. Til venstre 5. Og så er der 40 til mål. Det gik sgu da godt. Ja, det var egentlig okay. Ja. Og Du har i hvert fald gode noter, det skal du have. Tak. Ej, det er glad for, at du synes. Godt.